det er helt klart, at vi ville gerne have haft et lidt pænere resultat på kampen i hvert fald, men jeg synes, vi kæmper godt for det, og så er det selvfølgelig ærgerligt, at det ender med at se ud, som det gør. Men efter første halvleg havde man egentlig følelsen af et rigtig godt forsvar, som kun lukkede 13 mål ind og stod meget solidt. Det bliver 21 mål i anden halvleg til gengæld til Odense. Hvad er forskellen på første og anden halvleg? Jeg synes, de får lov at løbe rigtig meget med os i anden halvleg. Vi får lavet nogle lidt dumme fejl i angrebet, og det bliver bare straffet mod et hold som Odense. Ja, netop de dumme fejl i angrebet. Der var nogle brændte chancer, som kostede både på i 7-6-spillet. Men generelt så i første halvleg, hvis vi hopper der tilbage, så fungerede forsvaret jo godt. Hvad var det egentlig, der fungerede den halvleg? Jeg synes, vi er gode til at være hårde ved dem, og vi holder de aftaler, vi har lavet ind i kampen, og så lykkes det bare rigtig godt den her kamp. Nu er der julepause. Man kan vel også roligt sige, at vi har brug for det, men hvad skal julepausen gå med? Vi skal selvfølgelig have trænet en masse på de her små ting, som går galt i kampene. Det er tit de små detaljer, som lige kommer til at mangle, men nu har vi halvanden måned til at styre på det, så det håber jeg bliver godt. Jamen, altså jeg synes egentlig forsvaret, det lyder mærkeligt, når de scorer 34 mål, men forsvaret står godt, når vi står dernede, og jeg har en fin fornemmelse. Så synes jeg bare, at de får mål i tomt mål, og til sidst så får de for mange mål på kontra, og det er rigtig ærgerligt, fordi det kunne have været et helt andet billede af kampen. Ja, især første halvleg stod forsvaret jo rigtig, rigtig godt og var en god hjælp til dig ind i målet. Hvad går der galt her fra første til anden halvleg, tiden de får 21 mål i anden halvleg? Jamen jeg synes jo faktisk, starten af anden halvleg er rigtig god, og vi kommer op på -4, og så er det lige pludselig, altså det er det, der er med os, så går gassen bare ud af ballonen, og de løber fra os, og vi smider bolde væk, og ja, det er svært at sætte ord på, men ja. Det er desværre blevet til nogle store nederlag i år, hvor det er gået helt galt. Men for dit eget vedkommende, så står du jo stadigvæk med et utroligt højt gennemsnit, og blandt nogle af ligaens bedste målvogtere. Hvad ligger bag de gode præstationer? Jamen, jeg synes jo igen i år, at forsvaret er godt, og de arbejder godt, og ja, har god målmandstræning og god sparring med de andre målmænd, og så trænede jeg godt hen over sommeren. Så ja, det er svært at sige.